Ja. Hej folkens. Nu vil jeg gerne fortælle noget. Hvis I gerne vil have jeres bandicam til væk, så skal I sætte den mange tur til. Hvis min computer er grå, men så skal jeg bare sætte den til 15 fps, så går den op på 20. Og det er faktisk fint nok. Og når I spiller, så skal I bare sætte grafikken helt ned i Counter-Strike Source. Fordi nu kører det bare perfekto. Men ja. Min fætter Mads, min farfar, han lige har fødselsdag i dag. Og det her lørdags. Det er lørdag i dag. Og ja, som I kan se, så ser alt rimelig grimt ud. Men min Mads, jeg vil gerne have, jeg optager lidt. Til Spike League, Counter-Strike Source, Counter-Strike Go, jeg gerne vil have. Men det vil jeg også gerne. Jeg skal bare lige hente det igen, fordi jeg nemlig slettede det. Og I kan bare skrive til mig til jul. I kan bare skrive, hvis der er noget, I vil have, skal gøre bedre, eller sådan noget. Så gør jeg med glæde det. Så ja. Så er min dikkel. Ja, så se nu kører jeg med fuld FPS. Det skal også bare ligge til forsøgs. Så eftertiden kommer til at se sådan her. Altså indtil jeg får en ny computer. Det tager ikke så lang tid til, fordi jeg har jo et arbejde. Ja, der var vi. To take girl. Til girl power. Girl power. Nå, men. Da. Så ja. Er ikke lige meget som sige. Ej, det er bot, jeg spiller med. Bare roligt. Der var også kommet en video, hvor jeg spiller multiplayer. Bare roligt. Men lige indtil videre, så er det lige sådan. Nå jo, singleplayer. Nå ja, der er også kommet en. Der ligger lidt. Men der vil også komme nogle videoer snart. Tutorials om, hvordan man lige kan nakke folk og sådan noget. Så ja. Det er sådan en lille tutorial, så det kan jeg godt glæde mig til, fordi det er meget godt information, hvis I godt kan lide at spille sådan en skydespil her. Og det gælder i alle situationer, lige meget hvilken spil, men de fleste ting, jeg gerne vil sige til det her. De fleste ting, jeg viser, det er til det her. Så. Ej, jeg er ikke lige så, jeg skal have en ny form. Og jeg kan også skrive til mig, om det er håndpistol game, hvor det kun er håndpistol. Jeg kun må bruge. Og granater og sådan noget. Så. Altså, eller om det er bare sådan, hvor jeg skal have shotgun, de der 2 shotgun i en bane. Og det. Lol. Hvis I kan se på min FPS, den kan ikke komme op. Den kan lige komme op på 21 fps og gå ned på 20 igen. Men det er sgu fint nok FPS for mig. 16, 20. 16, 20. Bare sådan. Så.
Ej, der er lige enkelt få lags, men det er sgu ikke mange. Tog mit kill. Nej, whatever. Vi har det sygeste våben. AK 47. Nej, det er faktisk ikke engang. Der kommer nogle helt nye våben. Hvis I er sådan nogle Counter-Strike fans, Counter-Strike spillende fan, så synes jeg, at I gerne vil have nogle forbedringer af våben og sådan noget. Som de her granater. De er rimelig dårlige i Counter-Strike Source. Så skal I bare købe Counter-Strike Go. Altså, granater. Dem koster man bedre med. Våben er helt anderledes. Der er så bare ikke lige AK-47 med. Efter hvad jeg husker. Men ja. Headshot. Så fuck. Ja, jeg tænkte det nok. Han sad. Altså lige siden, der han bare sad med en sniper. Ja, sådan nu vinder vi. Og jeg får bare bonuspoint. Bonuskill. Sådan. Men ja, som jeg har sagt i alle de andre videoer, I kan bare spørge mig, om vi skal spille eller noget. Det vil jeg meget gerne. Så skal jeg bare så skrive, jeg deltager. Okay, prøv her. Igen skrive, jeg deltager, eller vil lave en video. Eller bare skrive, vel video. Eller bare skrive video, og så jeres Steam-navn. Så er der jer alle sammen. Og I skal have Skype. Og hvis I har Team Fortress, så skal I bare... Ja. I skal bare skrive, hvorfor jeg skal lave video med dig. Med video med jer og sådan noget. Undskyld, jeg lige faker morerne. Fake? What the? Failer. Ja. Lad os se. Hvad er forvirret min computer? Ja, det gør jeg sgu. Jeg kan ikke skrive nu. Ja. Men hvorfor kommer de? Nå, jeg har ikke plantet den. What the f... Oh god, jeg har bare ikke plantet. Jeg troede, jeg havde plantet den. Det er ham der igen. Provokerende våben. Ja. Yeah! Jeg fik over. Nå, men ja. Nå. Så ja. Men I kan bare skrive. Jeg har jo vist jer, hvad det er for nogle spil, jeg har. Så I kan tjekke min kanal. Og så sådan her. Kan man lige gøre. Bum. Der. Men jeg kan skrive til min kanal. Eller I kan gå ind på min kanal, og så kan I se, hvad for nogle spil, jeg har.